så kan jeg endelig kan jeg godt lide. Jeg køber både design og sådan almindeligt high street fashion, ikke? Ja. Ja, det vil jeg. Normalt så jeg køber bare det, der lige falder mig ind. Det jeg synes er bedst. Det tror jeg kommer lidt an på, hvad for noget design vi snakker, ikke? Jo. Hvis det er sådan udenlands design, så tror jeg, jeg må sige nej, som Chanel og sådan nogle ting, ikke? Men almindelig dansk design vil jeg nok have til. Nu arbejder jeg selv med Max Mars. Det er nok det værk, jeg går mest. Ja, jeg ved ikke, om jeg sådan lige har nogen helt favorit, eller jeg har masser af favoritter, men jeg tror nok, jeg blander mit tøj med mange designer. Nej, fuldstændig meget. Bare det er noget, jeg kan lide.